Jeg kan kraftedeme love jer for, at jeg har klikket mig til den video her. Prime, de er nemlig kommet til Danmark, og hvis I tænker, hvem helvede er Prime, så er det en læskedrik. Og jeg har glædt mig som et lille spædbarn, fordi jeg har nemlig skaffet alle fire Prime. Det er en læskedrik, som Casey og Logan Paul, de har været med til at lave. De har selv tappet den nu af deres vorter. De er sindssygt svære. Jeg har skaffet alle fire, og jeg kan love jer for, det er ikke nogen, der hænger på træerne. De forstår den lille en lille jeg. Nå, jeg håber i hvert fald, at I vil se med her, når jeg skal taste teste den. Og jeg glæder mig så sindssygt meget, som jeg har sagt. Det er en lille spædbarn, glæder mig så. Skal vi ikke bare hoppe direkte ud i det, og så prøve at smage prime for første gang? De ligger på køl herinde, fordi jeg købte den i går, og jeg tænkte, de skal fandeme være kolde. Jeg købte den her for Lena, en der her Henning Bum. Han havde skaffet dem fra Netto af. Han arbejder der nemlig. Og jeg gav, hvad var det? Var det i alt 1400 for en, for to? Og så hvad her, det er 600, fordi jeg købte den anden, så 14, det er, hvad her, det er 1800, jeg har givet for dem. Jeg ved godt, det er måske rimelig dyrt, når de koster 25, men de er simpelthen umulige at få fat i, og jeg vil gøre alt for en læskedrik, som Logan Paul og Casey har lavet. De ligger nemlig henne, gør det løgerne, alle fire. Lad os lige få dem nu. Her er den ene, her er den anden, og her er den tre. Hvad fanden er det der? Ja, der er det. Hvad fanden er det her? Er det røget ud, eller? Hvad fanden? Den er sgu da tomme, mand. Proppen er jo af, så det kan jo ikke være for fabrikken. Jamen Henning, det er bare fordi, hvis du... Nej, du lover mig, der var noget i... Ja, det var proppen, den er faldet af, og det er ikke normalt, de falder af propperne jo. Nej, ja, nu er det bare fordi, jeg har givet 1800 i alt for de fire, ikke? Jeg giver 1800, ikke? Hvad, hallo? Hallo? Nå, men Henning, han har lovet mig, at der var noget i, da jeg fik dem, men det er lige mig. Det skal ikke slå os ud. Det skal sgu slå os ud. Jeg ved ikke, hvor den her tropical punch er blevet af. Nå, det kan ske selv for den bedste. Så tester vi i hvert fald 3 af prime tropical punch. Den prøver vi en anden dag. I kan skrive derned, hvad I synes om den. Jeg, der har fået lov til at smage. Og så har vi de fire andre, 3 andre contenster her. Og det... Der er en galt her. Vi prøver den. Vi prøver ice pop. Der er brus. Der er pludselig lidt brus i det. Det er en læstdrik. Det er kraft. Kan I se det her? Der er kun her til. Hvad helvede det? Hvad fanden det for en lort? Det smagte oprigtigt af lort. Det er fandme ikke. Lov var lige til at pille af. Det er kraft, den vil løgne. Han har drukket mit prime, man. Hvad med de andre? Ja, den er heller ikke lige så magt i. Der er heller ikke lige så magt i den her. Hvad er det her? Det dufter fint. Det er vand, mand. Hvad helvede drikker vand, når man kan drikke prime? Hvad med den sidste? Lime lemon, ja, den smager sikkert af. Ja, den smager faktisk af det, den skal. Det vil godt være, at der ikke kan drikke den. Kraftig. Jeg ved ikke, hvad fuck i helvede, mand. Enten kan det være Randy eller Tore, der har drukket det. Hvis det er Tore, der har taget det, så går jeg simpelthen amok for det. Han lå, det er fucking Tore. Han var nemlig pissure over, jeg havde fået prime. Og så ligger jeg den derinde, så man kraftedeme ikke vil have sin prime alene, mand. Og kæft, jeg prøver, jeg er lige nødt til lige. Jeg er lige nødt til at cut her. Der er noget rammelt rundt her, galt. Den her, den er vand. Der er vand i. Den her, der var der lort i. Men den her var der slet ikke noget i. Og den her, den er der noget i. Den gav det ikke at drikke. Jeg hørte både Tore og Randy grine herude. Og det kraftigt er, fordi de har taget min prime, man. I har sgu da taget min fucking prime. Jeg kom ikke. Så de har taget min prime og drukket den og grinede på mig. Jeg har givet 1800 for dem. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget til smerte. Jeg glæder mig, man. Tore og Randy, de fucking kællinger, man. Jeg kan love dig for, hvis jeg får fat i Tore, den fucking zoom, man, så river jeg ham rundt og fucking og Randy, den fucking forpullede jo. Fuck ham, man. Jeg er lige nødt til at lægge ned. Jeg er lige nødt til at lægge ned. Jeg tager dem, men så når jeg det smerte, fordi nu bliver det usolgt, ikke? Nu bliver det fucking usolgt. Hvad kan man så konkludere derude af det? Det kan man, at man kan stå på en fucking ski med det, med sin prime. Hvis jeg finder ud af, hvis det er Tore og Randy, ikke? Jeg tager fat i den, og så river jeg dem rundt. Jeg kan kraftedeme love jer for, at I kommer til at fortryde jeres liv.
De kommer til at fortryde, jeg fandt det, jeg gjorde. Det kan jeg kraftigt med fakt forlå dig for. At de kommer til at fortryde, det, jeg tager min fang. Hvis jeg skaffer dem for den fattige mand. Jeg kan kraftigt med lov dig for det, jeg kommer til dig. De kommer til at hæve for det her, det kan jeg lov for. De kommer for det her, det kan jeg lov for. Jeg kommer til at... Uden grund, man, det kan jeg kraftigt med dig. Du har sgu gøre mit prime. Mit fucking prime. Det er mit prime. Selvom det er mit prime, så må man også lige tage det. Måske bare med grænsen, fordi det er jo bare let. Nej, det er kraftigt, vi ikke bare læst dig. Det kan jeg kraftigt love jer for. Jeg skal have fat i Randi, jeg tror det kan jeg kraftigt love jer for nu. Jeg tør simpelthen ikke at lade noget derinde stå, som har været her det værdi som mit liv. Jeg vil have dødt for dem her. Jeg har givet 1800. Det er hele min børneafspejning, der røg på det lort. Og så har Tor og fucking Randi bare pisset mig op og ned af ryggen, mand. Jeg kan mærke, at det faktisk rammer mig lidt. Det gør det. Det er så meget, jeg betyder for andre mennesker. At man kan blive pisset på sin prime. Det er kraftigt. Det er kraftigt!